Tak for sidst. Det var fandme hyggeligt. Vi var ude i go-kart. Hjem til mig at spise nogle pølser og nogle ben. Og så sad vi ude i fortællet, ude i campingvognen der hele aften, der hygger os i den første spæde forårssol. Det var udmærket, det må man sige. Jeg vil gerne... vi glemte jo faktisk noget her sidste gang. Det var jo at finde ud af, hvem fanden der egentlig skulle have festen næste gang. Ja. Og det har jeg så tænkt mig at gøre nu. På lodtræks manér, i stedet for det her nomineringsspids, som folk lige nu har gang i. Så vil jeg gøre det sådan lidt mere formelt, eller hvad man skal sige. Så man kan se, at jeg ikke bare synes, at det skal være en eller anden. Prøv at se, vi gør den sådan her. Hej. Han har sgu lige holdt fest. Ej, han har fandme også lige holdt fest så mange gange. Ham gider vi heller ikke. Sammen inden jul i år 2014 skal du arrangere en konsert for os alle sammen. Find på et eller andet først. Hvad fanden vil jeg? Go-karts. Let udfylden. Et eller andet. Til en 400-500 kroner. Okay? Vi snakkes. Hej.